cirkel, der anvendes i forbindelse med trigonometri. Enhedscirklen er indlagt i et koordinatsystem og er kendetegnet ved, at den har en radius på 1. Hvis vi indlægger en trekant i enhedscirklen, så kan vi aflæse cosinus til vinkel her og sinus til vinkel her. Vi vil nu finde skalafaktoren, både k for mindskelse og k for størrelse. Og for at finde skalafaktoren, så skal man kende til længden på to sider i den samme side i de to trekanter. Og her kender vi siden i den lille trekant, som er 1, da den skærer her i retningspunktet. Og vi kender siden AB, som er C lang. Og for at finde k for mindskelsesfaktoren, så dividerer vi c med 1, hvilket giver c. Og for at finde forstørrelsesfaktoren, så dividerer vi 1 med c, og det giver 1 divideret med c. Ligeledes kan vi finde formindskelsesfaktoren på den her side og den her side. Det gør vi ved at sige den her side, som er sinus a, divideret med den her side, som er a. Så har vi formindskelsesfaktoren. Og vi kan også finde skalafaktoren for denne her side ved at sige cosinus a divideret med b, som er den lange side. Vi vil nu gerne bevise, at sinus a er lig med a divideret med c, og cosinus a er lig med b divideret med c. Vi ved, at alle de her tre er k-formindskelsesfaktorer, og derfor kan vi sende dem lig hinanden. Det har vi gjort hernede. Nu skal vi så bare isolere, eller have sinus a til at stå alene. Og det gør vi ved at gange med a på begge sider, så der kommer til at stå sinus a er lig med a divideret med c, og vi har hermed bevist den øverste. Vi har også sat den her formindskelsesfaktor lig den her formindskelsesfaktor her, og så skal vi have cosinus a til at stå alene, så vi ganger med b på begge sider af lighedstegnet, så der kommer til at stå cosinus a er lig med b